Godmorgen, venner. Eller det er faktisk overhovedet ikke morgen mere. Klokken er 12:30. Jeg har brugt morgenen på the same as usual. Træning, mad, skypet med min bachelorbuddy i 3 timer nu. Og lige pt. Holder vi en frokostpause. Fordi vi fik lige for meget i hovedet, og vores vejleder råbte os endnu en gang. Så ja, for det! Derfor har jeg besluttet mig for at spise noget frokost. Jeg har lige varmet en bolle i mikroen, og så har jeg tænkt mig at spise et stykke laks ovenpå, og måske skære noget peber. Det kunne faktisk være ret lækkert. Same old, same old. Jeg glæder mig så meget til i morgen. Der går jeg sådan på en miniferie, har vi aftalt med hinanden i studiegruppen. Der tager jeg hjem til jul. Jeg synes, det er så syret, at man kan tage hjem til jul allerede nu. Jeg forstår slet ikke, at tiden er gået så hurtigt, og jeg forstår slet ikke, at december snart er forbi. Altså, hvad skete der lige, hvor blev den af? Så det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig til at få et afbræk fra bachelor, og jeg glæder mig til at sådan bruge min tid på noget andet. Bachelormad. Så meget bachelormad. Så er vi klar til at rock on med bachelor. Eller, det skal vi. Klar, det er måske så meget sagt, ikke? Lige for, at eleverne kan arbejde dybtegående med det. Så blev klokken 12:30 her i hytten, og vi er færdige med at skype, og vi har klaret dagens praktiske gøremål. Så nu sidder jeg lige lidt her, inden at jeg skal lave noget aftensmad, der går lige en times tid nu, tror jeg. Og så vil jeg se lidt YouTube. Jeg elsker, at der er så mange, der uploader i december. Det er simpelthen, det er lækkert. Og så vil jeg lige nyde min klemmentræn. Helt Og skal ikke skabe det bare i fjernklæder? Jeg får i fjernklæder. Klokken er blevet 6, og jeg skal til at lave noget aftensmad nu her, og jeg har faktisk fået sygt meget lyst til nudler. Så jeg laver resten af den her fuldkornets nudelting, jeg har, og så putter jeg noget wokblanding i, og så bruger jeg nogle af de her vegetariske kødboller. De er faktisk rigtig, rigtig gode, selv futte synes de smager godt, og det siger jeg altså lidt, det er også sådan, hvis man nu ikke gider at være helt vegetar, pesketar, veganer, hvad ved jeg, men bare gerne vil leve kødfrit en gang imellem, så er de virkelig, virkelig, virkelig gode. De er købt i menu, mener jeg. Ja. Og så smutter jeg til Fyn i morgen, som jeg sagde, så derfor så bruger jeg lige resten af de her champignoner, jeg har, så det er godt at spille. So let's get cooking, shall we? Den aftensmad der, den var faktisk virkelig lækker og virkelig nem. Jeg har faktisk brugt klokken 7:45 nu, og jeg har brugt hele aftenen på at se fitness-youtubere, fordi jeg virkelig er motiveret for tiden. Det ved jeg ikke, om I kan fornemme på mig, for jeg snakker rigtig meget om, at jeg træner, og det er rigtig irriterende at høre på. Sorry, jeg ved det godt. Og jeg føler også virkelig, at jeg er inde i en god steam, både sådan med træning og med kost. Sådan, jeg skal op klokken 5 senest for at nå at træne, når Fudde han skal på arbejde, fordi okay, Max skal godt være alene hjemme nu i nogle timer, men sådan, så lang tid kan han heller ikke. Og nu har jeg bare gjort det til en vane, at jeg står op klokken 5, så er jeg hjemme klokken 7, når Fudde kører. Og jeg springer nærmest op af sengen og er sådan, ja, yeah, jeg vil bare mega gerne afsted. Og det er super, super dejligt. Og så føler jeg også, at jeg er inde i en god stime i min kost. Hvor sådan, altså, jeg ved godt, jeg ikke lever sådan perfekt sundt, men i forhold til, hvad jeg har gjort førhen, og som jeg nok også sådan, altså, har lagt mærke til, at jeg har spist rigtig meget slik, og det er der i og for sig heller ikke noget galt med, men sådan, jeg føler, at jeg er inde i en periode nu, hvor jeg godt sådan kan abstrahere fra, at jeg har sukkertrang hele tiden, og når jeg så har, så
vurderer jeg enten, om det kan slukkes med en Pepsi Max eller et eller andet, eller om jeg skal prøve et sukkerfrit alternativ, og hvis det ikke hjælper, så spiser jeg selvfølgelig bare the real deal. Der er slet ikke noget der, altså man kan sagtens, spise usunde fødevarer i ny og næ, uden der sker noget ved det overhovedet. Jeg føler bare, at jeg er inde i en periode, hvor jeg gerne sådan vil min krop det bedste. Så ja, det var lige en lille snak om, om motivation og sukkertræng. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg siger det til. Jeg havde bare lige lyst til at sige det til vloggen. Apropos sukkertræng og sukkerfri alternativer, så har min kæreste været så sød at være i hele to forskellige butikker på vej hjem for at finde de her Easy Mandel Chips. Chips? Hvad? Nej, Max. Gå nu ikke. For at finde de her Easy Mandel Is til mig, som er sådan nogle sukkerfri vaniljeis. Det er sygt lækkert. Så den vil jeg lige slutte dagen af på, så tænker jeg, at vi skal se noget jul på Vesterbro, som vi selv har. Der er rigtig mange, der spørger, hvor vi ser det henne. Vi har det selv. Det er... ja. Tak fordi I så med. Husk like, husk subscribe, og så håber jeg bare, at vi ses i morgen. Hej hej.